Hvad siger du? Hvad er det, der er fingre, kold fingre. Det var det, du havde allerede. Ja. Det var fantastisk. Det tror jeg, jeg gør, ikke? Bare lige sige, jeg har fået sådan en pakkalender af min fars stemor, vi lige skal åbne til at starte med. Det er den 1. december i dag, jo. Så det har vi glædet os til alle sammen. Så siger lige en pakkalender. Jule, uld, trælde næs. Ej, det er ikke en øl. Det er ikke en øl. Ej, hvor lækkert. En aquador. Ej, hvor fint. Tak for det. Jeg tænkte, at vi sådan helt vildt lækker øl. Men, så er der øl. Nå ja, vi har gået en tur. Skål. Skål. Salut. Skål og tillykke med det her. Livet. Ja. 1. december. Ikke dårligt. Du har lavet sådan en, har jeg set natholde? Jeg så ikke til. Nå, okay. Ja. Og der sender jeg sådan en klip hver dag, hvor I drikker, de filmer det på en gang. Drikker de en øl eller et eller andet i hver dag, og så bliver det bare flere og flere genstande, ikke? 24 genstande. Jeg har fået en øl-kalender. Tisted, ja, okay. Brugthus. Har du det her? Ja. Er den god, eller? Det er stadig den første i dag. Jeg har ikke fået den første øl endnu. Men jeg tror, den er god. Er det advent øl? Advent, eller hvad? Nej, jeg julekender sådan en på hver 24 dage. Okay. Ja, den smager sgu godt. Ja, den er god, den anden, ikke det? Jo. Nå. Flere spørgsmål. Det ligner i hvert fald, at jeg tisser. Første spørgsmål er fra Thijs til Rasmus. Hvorfor står Rasmus Midt Gade altid på hælden? Er det til mig? Ej. Ja, men det er dig, der er Rasmus Midt Gade. Ja. Altså altid står han på hænderne, har vi sådan lidt modbevist her. Jeg gør det ikke lige nu i hvert fald. Nej. Jeg ved, jeg havde en periode på et tidspunkt, hvor jeg gik til CrossFit, og så skulle jeg træne det. Så stod du på hænderne. Ja, det kan, ja, det kan man sige. Det er eksistentielt, ja. Tror jeg. Ja. Jamen, jeg skulle træne på et tidspunkt, fordi jeg gik til CrossFit, og så gjorde jeg det alle mulige mærkelige steder. Åbenbart også i min film, hvilket jeg ikke lige har lagt mærke til, men måske. Ej, et eller andet om det. Ja. Hvad kan du stå an på hænder for 3 minutter siden, ja, der? Måske bare, fordi jeg kan. Ja. Det er for at se verden fra en anden synsvinkel. Ja, ja. Nogle gange nemmere. Hvis man er ondt i fødderne, så kan man lige skifte en gang. Det er pisse meget. Jeg håber, det var svært nok. Ja. Så spørg Kenneth. Hvilken Tarzan-dolk er den bedste til at snige sig ind og nedlægge vildsvin? Hov, jeg kan faktisk vise, hvilken en er den dårligste i hvert fald. Ja. Nu vil jeg også sige, altså, når det er, at vi snakker om vildsvin, så kan jeg faktisk bedst lide et spyd. Så det, jeg egentlig plejer at bruge som spyd, det er egentlig min... jeg vil også sige, vandrestaven er min, godt. Min vandrestav. Den er lidt rusten her. Jeg vil sige, ikke måske vildsvin, men mange steder i bjergeegne er der jo hyrder, forhyrder, med hyrdehunde. Ja. Og der er en vandrestav klart det bedste forsvar, man har med sig. Det er en sten i hånden. Sten og vandrestav. Så hvis den bider... Når de er et stykke væk, så kaster den, ja, sten efter først den, når de kommer. Inden man selvfølgelig flager med det. Men man kan jo være uheldig, ligesom
Det er så vores gode medadministrator Jakob, der blev angrebet af en hel flok hyrdehunde i Rumænien. Ja, jamen, der er også nogle røvhuller dernede. Og så bliver man jo bare nødt til at slå fra sig. Ja, eller tage sten, har jeg også gjort flere gange. Ja, det er en ordentlig sten. Ja. Men det er også det er kendt for det, Rumænien. Guidebogen for Rumænien specificerer at have nogle sten med i lommen, når der kommer hyrdehunde. Jeg var også ude at løbe en morgen dernede, hvor jeg var jo guide dernede. Og der blev jeg også jagtet af sådan tre. Det er relativt store hunde, ikke? Altså de skal kunne skræmme. Ja. Det er ikke noget, man har lyst til. Det skal man lige være opmærksom på, hvis man har en rundt i bjergen. Min kniv. I den her. Sådan en kreditkortskniv. Det tror jeg ikke, man kan slå et vildsvin ihjel med. Det kan vi godt. Sæt noget. Nej, så er det ikke. Ja, det var din. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Nej, det er jo, vi har en time, så skal vi være faktisk. Lige. Okay, jeg kan lige, så skal vi afsted om maks. En halv time. Kan vi vise en... Ja, det er lidt mere vildsvin, dræberen. En god kniv og affaldende. Udmærket kniv til at dræbe. Ja. Den er rigtig god til. Kan dræbe alt muligt. Og så er der en knap så god kniv, UL-kniven. Den kan ikke dræbe noget som helst. Men jeg håber, den kan skære ost eller sådan noget. Ja, jeg synes, man rent snej. Man tænker, at man skal være virkelig UL eller ikke tage mad med for at slå ting ihjel. Det er sådan, altså, det er en god stab. Den er god til at stab. Ja, ja. God stab en gang. Halsen og i øjne og sådan noget. Ja, alligevel en vildt. Det er altså det der, hvor jeg siger, at altså, så lige skulle tage kameraet, så kan jeg lige vise dig, hvor godt jeg kastede med spyd. Ja, min, jamen, det kan vi jo. Hvis du gerne lige vil se det, altså. Så lige skal vi se her. Hvis vildsvinet nu stod derovre ved, tæt på stuben derovre. Hold da kæft. Det var alligevel sindssygt. Wow. Har du været med i sådan noget OL-spydkastning? UL-spydkastning? Og UL, ja. UL-Olympics. Det skal vi lave på et eller andet tidspunkt næste år. Ja. Det er sådan en disciplin til vores UL-days. UL-days. Skal vi kaste spydkast? Det kunne man jo egentlig godt. Knivekast, det er også ret sjovt. Spydkast med pole. Er vi blevet færdige? Ja. Færdige med spørgsmål? Ja, der er mange spørgsmål her. Skal vi tage flere spørgsmål? Jamen, så skifter det.